vi en ægte arbejderklasseopsang fra Jonathan Spang og Tæt på Sandheden. Tak skal I have. Når jeg ser ud over jer i dag, så må jeg sige, at jeg forstår sgu godt Lisette Risgaard. Er der noget frækkere end beruset, fagligt organiseret, men med jeres stolte, rejste faner? Der er en grund til, at alle taler om håndværkersex. Den der buttcrack. Jamen, man får jo lyst til at proppe en femmer i. Og så kommer man måske i tanker om inflationen og prøver på at pille den op igen. Det er sgu ikke kun Lisette, der kunne lave den fejl. Jeg synes, det er vigtigt at fokusere på det positive. Det her er en kæmpe sejr for ligestillingen, det Lisette har gjort. Who run the world? Who run this motherfucking world? Men kammerater, prøv at skue igennem røgsløret af løgne et øjeblik. Hun blev væltet lige op til 1. maj. Kan I ikke se, at det er orkestreret af en større magt? Lisette Risgaard tillod sig at kritisere afskaffelsen af Stor Bededag, og nu er hun iskoldt likvideret som et dyr på en unavngiven nordjysk minkfarm. Det er den kontante afregning for at sætte sig op imod Mette Frederiksens tusindårsrige. De efterretningstjenester, der skulle beskytte os mod russerne og Claus Hjort, har udelukkende arbejdet på at få skovlen under Risgaard. I ved jo lige så godt som mig, at lige om lidt, så afskaffer Mette Frederiksen 1. maj under påskud af, at det skal finansiere den grønne omstilling eller Ukrainekrigen eller energibranchens trecifrede millionbonusser, mens Alex Vanopslagh, Bill Gates, dronningen og Mette Frederiksen og resten af World Economic Forum griner af jer ude på deres fælles luksusjagt. Så lad os sammen nyde den sidste 1. maj nogensinde. Fremover vil vi gå direkte fra 30. april til 2. maj. Og det vil være forbundet med dobbelt straf at sætte spørgsmålstegn ved det, eller at være i besiddelse af en Mailand-kalender fra før 2024. Hun kom efter Stor Bededag, og I stemte alligevel overenskomsten igennem. Nu sender hun flygtninge direkte ud i løndumping, og I har travlt med at drikke jer fulde. Og snart, så tørrer hun en Arne plus plus ultra plus af på jer, hvor I først kan få jeres ATP og feriepenge, når I fylder 155 år. En pension, der bliver så uopnåelig, at man får at vide, skriv under her. Og hvis man er i stand til at løfte kuglepinden, så er man ikke nedslidt nok og bliver sendt tilbage til samlebåndet. Kammerater, der er kun én løsning. Og løsningen er at satse hele butikken på Pia Olsen Dyr. Hun vælter frem i meningsmålingerne og har absolut ingen politiske budskaber. Hvis bare hun kan lave en Søren Pape og holde sin kæft helt ind til næste valg, så kan hun snilt samle 90 mandater helt selv. Og i modsætning til Søren Pape, så kommer der ikke en eller anden skør ægtemand og trækker tæppet væk under hende. Hun har allerhøjst en skør kat. Eller katte, lad os være ærlige. Men det er nok bare desværre en umulig drøm. For I ved, kammerater, lige så godt som jeg, at 3 måneder før næste valg, så forvandler Mette Frederiksen sig. Hun forlader Lars Lykke i dobbeltsengen, tager make op på og træder ud på balkongen med løst hår, vinker til jer og smiler, fortryller jer med sin sirenesang om at udvalgte, ikke nærmere defineret, arbejdere og pensionister har det hårdt og har fortjent dobbelt så mange honninghjerter. Og I vil falde for det, som I altid gør. I vil tænke, det må jo være mig, hun taler om. Hun vil nok bare ikke sige det højt,
fordi alle andre vil blive så misundelige over, hvor meget hun vil forgylde netop mig. Og I vil blive hjernevasket af hendes folkelighed og jublende udbryde ting som: nej, hun klapper på 1 og 3 til en sang, jeg heller ikke kan teksten til. I vil falde for det som en 14-årig pige til en Harry Styles-koncert. Kammerater, I burde alle sammen stå på Christiansborg Slotsplads med brændende fakler. Men jeg har om nogen fuld forståelse for, at det er her i Fælledparken, at der er fadøl og pølser. Rigtig glædelig allersidste 1. maj.